trænger godt, hva'? Ja, det er da heldig. Der kom vind. Ej, spilerne ikke helt op. For satan også. Nå, skid med det. Den er ikke kommet helt op. Det gør ikke så meget. Det ser bare lidt dumt ud. Den må ikke røre ved. Den må helst ikke røre spilestagen. Den må helst ikke røre, fordi så bøjer den. Den kan knække.